Hey folks, jeg synes måske det var på tide med en lille update hernede fra Berlin på altanen, som efterhånden er ved at være sådan helt menneskelig at sidde på og hygge sig med. Jeg har købt lidt blomster, lidt krydderurter og den slags og fået renset igennem herude, så det er blevet rigtig pænt. Det går super godt hernede. Folk på kontoret er super søde, og jobbet kører stille og roligt, så det er rigtig fint. Og det er også virkelig hyggeligt at bruge noget tid her sammen med kusinerne og hygge os. Jeg savner selvfølgelig jer alle sammen derhjemme, og det er en interessant omstilling at skulle vende sig til et lidt anderledes liv hernede. Men det er også super spændende, og jeg er rigtig glad for det. Inden jeg tog fra Treppendorf herop til Berlin, der var jeg lige forbi den nye butik dernede og lavede nogle små optagelser, så I kan få et indtryk af, hvor sindssygt det faktisk er. Og det skal siges, det er altså kun den nye del af butikken, især i de her billeder. Den gamle afdeling af butikken, den har jeg simpelthen droppet at tage med, fordi ellers ville videoen blive alt for lang. Og så er de også i gang med at ligesom renovere den side af det, så det hele er lidt halvkaotisk i den del af butikken. Hvis du er i området, kommer forbi, måske på vej på ferie ned mod det syditalienske eller franske og kører igennem Tyskland, så vil jeg altså anbefale dig at kigge forbi Treppendorf og butikken dernede, hvis du har den mindste form for musikalitet i dig, fordi det er virkelig en oplevelse. Du er også velkommen til at kigge forbi her i Berlin. Der er masser af plads på sovesofaen og crash på, hvis det skulle være, så jeg håber vi ses. Hygge jer.